Hvis du undrer dig over, hvorfor der for nylig kun er kommet 5M-videoer op på kanalen, så er det simpelthen fordi, at jeg venter på, at min nye kontaktlinser kommer. Det er lidt svært at spille sådan nogle spil som Grænsevagt, hvor man skal læse en masse, hvis jeg ikke har min kontaktlinser i. Så det er altså bare fordi, jeg venter på min kontaktlinser, og så kommer der masser af andre videoer ud, det lover jeg. Jeg ved godt, at der er rigtig mange, der gerne vil have Grænsevagt, der kommer tilbage igen. Især en, der hedder Gustav Glad. Gustav Glad her. Han vil rigtig gerne have noget mere Grænsevagt, han skriver. Der er et yndigt land, de kommer... Nej, hvad fanden? Der er et yndigt land, de storme i både bølger. Jeg kan ikke mere sangen, spil noget Grænsevagt. Og så har han skrevet igen, et eller andet med, at han gerne vil se Grænsevagt. Og han har faktisk skrevet en del, han har lige skrevet... Gustav, han vil rigtig gerne se Grænsevagt. Så Gustav, det skal nok komme, det lover jeg. Bare rolig. Hehe, ah, okay. Nej, du har ikke lige tænkt at sige undskyld. Det er fint nok. Du skal fandme passe på jakken, det er ægte dyreskin. Hvad? Det er ægte dyreskin. Kan du se? Ja. Det er kraftedme, det er sgu... Fed. Jo tak, jo tak. Din, den er sgu da også lækker nok, må jeg lige... Den er sgu da fed nok, den her. Hvad laver du? Jeg tror du kørte. Nej, slap af. Jeg går også selv op i motorcyklen. Jeg vil bare høre, hvordan den lød. Det er ikke så godt, du sidder der, du bøjer på den her. Bøjer på den. Du skal passe på, jo. Ja, men jeg... Den er sgu da fed nok. Ja, må jeg prøve din? Ja, du må gerne prøve min. Så prøver jeg lige din. Så prøver jeg lige den her. Den er rigtig fed. Den prøver jeg i lang tid, tror jeg. Hele dagen faktisk, tror jeg. Jeg synes du? Ja, jo, den er fed. Den er mega fed, den her. Den er fed, den her. Prøv at nu prøver jeg lige at se, om jeg kan slippe væk med ham. Han ser os ikke her. Nej, han så os. Plan B. Vi tager rampen her. Hold kæft, jeg lægger den på den her server. Så. Woo. Yeah. Og så er vi tilbage i midtby, og vi er væk med motorcyklen. Det er fandme i orden. Det var en fed plan B, det der. Det kunne godt, at vi bare skulle tage den i sædet. Ej, den virkede ikke. Han er lige der. Nej, hvordan fanden fandt han mig? Jeg ved, hvornår det går op for mig, at jeg ikke sådan prøver den, og jeg bare har stjålet den. Lige med så finder han mig og siger sådan, ja, hjulene, de er fede, ikke? De er helt nye. Ja, jeg er væk nu. Det er fedt. Det er det da. Ui, hvad? Ved I, om der er nogen, der er døde et sted? Jamen, jeg er rimelig død lige her, faktisk. Åh, okay. Jeg skal nok hjælpe dig. Jeg skal bare lige have min motorcykel. Nej, han er læge. Er du dum? Nå, ja. Læge, ham her, han skal... Ja, kan du ikke lige... Ham her, han skal i live. Ja, jeg skal lige i S. Og du må godt få den der motorcykel. Du luner! Nej, jeg kender Bjørn. Den samme animation. Nej, han luter mig. Skynd og dræb ham. Nej. Okay, jeg mener det. I må godt lute mig. Han luter mig. Dræb ham. Du blev genoplevet. Jeg er død. Dræb ham. Han lige tør min ting. Dræb ham. Dræb ham, han lyver. Jeg skal nok redde mig. Ej, jeg prankede bare. Prank. Hey, politi. Lægen, han er i gang med at stjæle min motorcykel. Han har også taget hans våben. Han har taget min ting. Han har ikke taget min våben. Han har taget hans ting. Du sagde, at mit var dyrelæget. Jeg genoplevede ham. Jeg tog ikke hans ting. Nej, han tog alle mine ting. Han tog mit... Jeg havde sådan en kupon til Jensens Bøfhus rabat på mig. Den tog han også fra min venstre baglomme. Han havde alt. Altså, politiet, du må godt visitere mig. Må jeg lige have lov til at snakke med dig, Lene? Mig? Vide, det er rigtigt. Ja. Om det er rigtigt, det jeg siger? Selvfølgelig er det rigtigt. Prøv at høre. What? Okay. Kan vi lige få noget video på det her? Jeg bliver simpelthen krænket her. Frihedsberøvet. Jeg skal sørge for, at jeg tænker på dig. Kammerat, hvis du ikke snart passer ned. Nej, prøv at jeg bliver frihedsberøvet. Du kommer i jern igen, hvis du ikke snart passer ned. Jeg skal bare lige bevide, om du har haft de ting på dig, eller du ikke har haft de ting på dig. Jamen, jeg har haft masser af ting på mig. Jeg havde sådan en kupon til en gratis børnemenu på Jensens Bøfhus. Men du er ikke et barn. Jeg så det også. Nej, det er sgu derfor, jeg ikke har brugt den endnu, ikke? Altså. Han havde også et Apple Watch på, ikke? Men du er jo et barn, ikke? Nå, der er læge. Må jeg lige... Vil du ikke lige vende ryggen til en gang? Jeg skal lige visitere dig. Jamen, han har sikkert smidt den væk eller gemt den eller sådan noget. Hey, dig der. Det føler vi så derinde. Dig der. Du sagde, at mit var dyrlæget. Så tænker jeg bare, at jeg sagde det ikke, og så tænker jeg bare... Nej, vi lader den ikke ligge. Så det vil du gerne ind og anmelde på stationen. Jeg vil have, han skal i fængsel. Altså, du blev genoplevet af det. Nej, ja, super. Han har slet ikke på det. Så kommer du med ham på stationen en gang. Jeg vil gerne komme med dig, den ternet, eller... Nej, det her er ikke ternet. Det her er ægte dyrlæder, du. Ja, ikke dyrehud. Du kan bare hoppe ind i politibilen sammen med mig, og så kan vi ikke køre ned og afklare det her. Jeg kører på min kværn. Nej, det har jeg faktisk ikke lyst til. Jeg kører på min kværn. Derhen. Ja, så kører du bare derned. Yes, du skal ikke lige med min kværn. Nej, det er fint det der. Det er faktisk lidt synd for lægen. Okay. Ui, jeg kunne ikke stoppe. Ah, kører da vildt godt. Det var meningen. Hvad så? Hej. Ja, bare kom. Du kører væk. Kør væk! Han kør væk, er det der skyld? Kør væk!
går vi ned i en afhøringsrum, så får vi helt det her under kontrol. Er der ikke mere? Hvis vi skal det under kontrol. Ja, skal jeg bare tage ham, eller hvad? Nej, jeg har ham selv. Bare forlæst mig. Jeg tager ham bare. Ja, det er fint. Ham der går ikke med. Det bliver da virkelig hyggeligt, det her. Ja, det bliver rigtig fedt. Det er fedt. Hov, han tager lige noget. Prøv lige at vente lidt. Prøv lige at blive lidt der. Bliv lidt der, her patient. Han tager lige noget. Ja, stop lige. Stop af, stop af. Hey, drenge. Drenge, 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 drenge. Stop af. Stop af. Stop af. Stop af. Stop af. Undskyld, undskyld. Mener, skal du godt lige lide mig op? Hvorfor har han ikke nogen sko på? Nej, det er min kollega. Hvorfor har den der ikke nogen sko på? Hallo, sko er faktisk ret dyre, bare så I ved det. Du har en kæde på. Gider du ikke lige få ham derop en gang? Ja, få ham derop nu. Kom, han faldt, herre patient. Han faldt. Ja, ja, ja. Eller kan han lige starte? Kan han starte? Her er det rigtigt, du har taget Manfreds ting? Nå ja, han har taget mine ting for helvede, mand. Dit dumme svin. Hvorfor har du taget hans ting? Jeg har ikke taget hans ting, jeg vil bribe ham bare. Nu skal du høre her. Mand, hvad hedder du her? Hvor er det tøj? Det er mand. Mig? Nej, lidt. Nej, mand. Jeg hedder Gunnar. Gunnar? Nu skal du høre, Gunnar. Du er her klokken 21.30, sigter han for... Kan du ikke bare visitere mig? Tror du, han har smidt den, Manfred? Nej, kan, ja, han er nok bare smidt den. Har han smidt den? Hey, du kan ikke bare visitere ham. Kan du ikke bare lytte til det, jeg siger? Ja, jo. Jeg har visitere ham. Du bliver selvfølgelig sigtet for overtrædelse for våben over med et bat. Hvem? Ham? Ah, okay. Har du et bat på dig? Jeg skal ikke bruge det mere. Ja, han har et bat på sig, ja. Har du et bat på dig? Han er læst. Ja, man skal være bevåbnet, men ved ikke, hvilken type man møder. Shit, mand. Du skal tænke på, at når jeg møder på arbejdsøjten, han er fremme, ikke? Ja, jeg tænkte, du skulle vildt nok gerne have et bat, fordi altså, det er sådan... Det har jeg nemlig også, så jeg tænkte bare, at det er fandme ned at sammentræffe, altså. Jeg har lige givet dig af hans bat, bare lige du ved det. Nå, er det hans bat, du har givet mig? Ja, nu skal vi i hvert fald ikke være alene i rummet. Nå. Nej, nå, jamen, så siger jeg tak for battet her. Tak for det. Ja. Du have, så vil jeg gerne så jeg skal lige ud og skrive nogle notater med, så kan I lige være han. Ja, nu jeg godt komme ud. Så du lige med ham der. Jeg skal lige. Bare blive han. Blive han, du bliver anholdt. Gunnar, jeg gør ikke noget, sluk nu af. Gunnar, vent lige. Nej. Gunnar, jeg gør ikke noget, sluk nu af. Nej. Vent lige. Jeg er meget flink, Gunnar. Hold da op. Prøv at se, Gunnar, du skal være glad for, at du ikke er derude, ikke? Ja, det kan jeg godt høre. Ja, har du en, hvad har du egentlig på dig, Gunnar? Ja, jeg har medicin. Har du det? Ja, jeg er jo læge. Kan jeg tage det på en eller anden måde her? Prøv at tage alle mine ting. Prøv at, jeg tager din medicin. Prøv at, så æder jeg en masse piller og får du mega fedt eller sådan noget. Jeg kunne godt tror jeg. Jeg kommer lige en gang. Ja, du skal bare spise 100 af dem, så svimer du nok og dør. Men til gengæld så får jeg også til gengæld penge ud af hele dig, så. Nå, du tager bare alt, hvad du vil. Jeg tænker bare, at du får et straflæge. Tak for det, tak for det. Du er altså en gutter, mand. Jeg er ikke lige spørger noget. Det er et bat der. Hvad bruger du det så? Hvad for et bat? Jeg har ikke noget bat på mig. Det har jeg lagt derinde. Ja. Nej, men hvad så? Jeg skal lige spørge om noget. Ja, hvad så? Nej, Manfred. Du kan bare spørge mig, mens jeg sidder her. Jeg kører ikke. Nej, Manfred. Nej, jeg kører kun fordi du tog min dør. Jeg kører. Nej, nej. Ja, åben. Du skal ikke. Ej. Se hvad du vil. Du skal komme ind i bilen. Jeg bliver vred. Jeg bliver vred. Vi har ikke medicin. Jeg har det ikke. Jeg kan ikke. Nej, man kan ikke. Jeg kunne ikke tage det, fordi at han havde meget stramme jeans på, så jeg kunne ikke få hånden ned i hans bukselommer. Ej, han tror ikke på mig. Oh my god. Jeg har ikke taget noget medicin fra lægen. Jeg kunne ikke tage noget fra lægen. Jamen, han kan alligevel ikke finde mig. Nå, hvad fanden? Jeg troede, han faldt ud af bilen. Hvad sker der? Hvad fanden? Ja, så tager det raus, mand. Hold da op. Skal du skyde sig? Altså, ud af min bil. Jeg troede, I var sammen. Nej, jeg er bare for ham der, mand. Shit. Løber du, mand? Hvad laver du, mand? Ja, okay. Er du... Ja, han skal bare... Nå, ja, er okay. Ja. Er du... Hvordan kan det være, du render rundt med sådan en pistol der? Er du sådan noget undercover-betjent? Nej, det er i hvert fald ikke. Så du var undercover-betjent, eller hvad siger du? Nej, jeg har sgu da købt våbnet, mand. Du har bare købt våbnet? Ja. Er det ikke ulovligt? Ja, det er i hvert fald. Åh, hvad? Jeg er faktisk også rimelig sådan ulovlig. Nå. Jeg har på se, hvad jeg har, på se, hvad jeg har. Ja, okay, shit. er det ikke syg? Ja, sådan lige fedt, at jeg har kraftlæm også, mand. Har du? Men du har jo også sådan, skudsikker vest og sådan noget stiksikker vest på, har du ikke? Jo. Er den egentlig stiksikker? Ja, vi skal da ikke prøve. Skal vi lige prøve her? Hov, ej. Jeg tror kraftigt, at du er blevet skamet. Ej, nej. Shit, mand. Er den fra Wish, eller hvad? Ja, der er fandme blevet sparet på sikkerheden her. Shit. For helvede, jeg må hellere lige, jeg lægger lige pres på såret. Jeg binder en pose rundt om. Sådan. Nej, så lukkede han ud. Jeg havde ikke engang strips, så jeg kunne ikke tage hans våben. Han lukkede ud, så snart jeg puttede en pose på hans hoved. Men jeg havde ikke engang strips, så jeg kunne ikke tage hans våben. Det var lidt sad. Er det ikke den samme, jeg har? Nej, det er det sgu da ikke. Det er det da. Det er da en til en, den samme bil, vi kører i. Er du blind? Faktisk ja. Og jeg har heller ikke kørekort. Så det er ikke så heldigt. Hov. Det var altså ikke min skyld, selvom jeg ikke har kørekort. Det var ikke min skyld. Ej, kan man ikke lukke den der højre dør? Dør. Sådan. Hvad er det her? Er der stadig drama her i det her kryds? Hvorfor bliver jeg skudt på? Hvorfor bliver jeg skudt på? Hvorfor mig? Hvad har jeg gjort? Hvorfor mig? Og han har slet ikke ramt mig. Jeg sidder lige og spiser smarties, mand. Lad mig være. Det er også uheldigt, at deres bil er så langsom.
Eller deres biler er så langsomme, hedder det. Og så, hov, hold da op. Og en har glemt at bremse. Jeg hader, når det sker. Au! Ja, det havde... Oj! Åh, nej! Land den nu! Ja, jeg land den. Hov. Ej, for helvede, mand. Ej, jeg hader, når man glemmer selen. Hold kæft, klods. Hvad er det, jeg har gjort, altså? Hallo, hvad er det, jeg har gjort? Hallo? Stop lige. Ja, hvad er der? Ja, det er dig, der lige har lootet mig. Er du dum? Nej, det er jeg ikke. Det er sgu da ikke mig, der har lootet dig. Det var mig, som der så sagde, at vi kørte i samme bil, din idiot. Ja, det er dig, der har lootet mig. Nej. Hvad havde du på dig? Haha. Det er ikke mig, der har lootet dig, bro. Jo, jeg ved du godt, det er der ikke. Altså. Det er det jo ikke. Jeg har ikke engang set dig død. Hvornår har jeg lootet dig? Kom. Ej. Du har lootet mig lige før. Ja, hvorfor har du gjort det? Jeg har ikke lootet ham, da han har fået fat i den forkerte. Hvorfor har du gjort det, mand? Jeg er lukket død midt på vejen. Jeg kan ikke finde ud af, om han troller ham der. Hallo, jeg har ikke gjort noget. Jo, du har jo, altså. Nej, det er ikke mig. Er det Tugans? Nej, hallo, det er ikke mig, der lootede ham. Jeg ved ikke, hvorfor. Lad lige være med at køre mig ned. Sådan der. Jeg vil godt komme ud alligevel, jo. Skal jeg vise dig? Hvad? Jeg vil godt komme ud alligevel, jo. Du må altså ikke komme ud. Jeg vil godt komme ud alligevel, jo. Han er dum. Sådan. Det er godt kørt. Tag min bo, sagde kammerat, eller jeg... Er du okay? Tag min bus af, kammerat, eller jeg... Han var i gang med at loot mig, og så tog jeg en sæk og strips på ham, og så tog jeg hans pistol. Nej, what? Det er fandme... Prøv, jeg har ikke engang lootet dem, jeg aner slet ikke, hvem de der de er. Jeg kan ikke finde, om de prøver... Jeg kan ikke finde, om de troller mig. Jeg er rigtig forvirret lige nu. Joiner lige en anden server i mellemtiden, fordi at det... Vi skal nok ikke lige join den der server igen med det samme. Vi giver den lige en halv time. Vi joiner med den her Legends RP. Nej, jeg er død! Jeg spiser bare Smarties, altså hvad sker der? Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jamen jeg spiser bare Smarties, og så døde jeg. Nå, det er også træls, når man får galt i halsen, ikke? Jamen jeg tror, det er det, der er sket. Tak. Nå, men du må have dig en fantastisk dag, og... Ja, i lige måde. Jeg hader også det, når man får Smarties galt i halsen, ikke? Det er bare så træls, du. Ja, jeg hader, når det sker, men ja. Ja. Nej, ses G, ses B. Vi ses, bruder. B-tuttede ruder. Det siger jeg aldrig igen, det der. Det er jeg ked af, I lige skulle høre det. Ej. Oh my god. Kickflip! Ej, der var ikke nok kick. Jo! Ej, så var der tre i vejen. Ej, og jeg sidder fast nu. Hey, jeg er de pinke biler. Kan I lige... Nej. Hey! Nej. Okay. Kører vi ikke den bil mere, kan jeg godt mærke. Altså, hej. Du har godt nok afslappet tøj på. Er du afslappet? Føler du dig meget afslappet? Ja, det er jeg. Hvorfor? Er du? Ja, jeg er meget afslappet. Jeg lyder... Kan du ikke lære mig at være... Hvad? Du har små kinesøjne. What? Skal jeg med ud og køre min ud og køre min bevæg? Du er godt nok... Hey, dig der! Og så siger han et eller andet racistisk. Hey, vil du forresten med ud og køre min bil? Min BMW? Det er ikke sådan, man får venner, vil jeg bare lige sige. Men ja, ja, sådan... Ja, ja, jo. Hvilken Greaser er din yndlings? Den her Greaser RP. Hvor du blander dig bare helt udenom, prøv at høre. Du blander dig udenom, jeg ridser en blok. Skal jeg bare blande mig udenom? Ej! Skal jeg blande mig udenom? Hacker. Hva? Sidder du og hacker? Tag den og hacker. Hva? Sidder og hacker. Jeg tror ikke, han hacker. Det tror jeg, han gør. Hvorfor? Han har bare gjort alt muligt rundt med mig hele tiden. Jeg synes fandme ikke, det er okay. Altså, Oi, rolig. Så skal hey, rolig, drenge. Så for helvede, altså, hvad sker der? Rolig nu. Stop dem ikke over. Du vil heller ikke have den her Gucci-shirt plettet, vel? Altså, slap nu af, rolig nu. Nej, altså, ja, det er rigtigt nok. Shout out til Victor, den store... What? Hvorfor skal alle sige det? Undskyld. Undskyld, okay, jamen, det ved du, at det er helt fint, Det er helt fint, Undskyld. Undskyld, kom. Så kom. Så har vi ham. Kom. Så. Stop med det der. Nej, du så ikke noget, Tag posen, mand. Stop med det, drenge. Så hvad kaldte du mig? Nej, mere ham. Victor, han er bare så sej, mand. Hvad kaldte du mig? Kom, Jeg tror, han kaldte dig Arnold eller noget. Sig det igen. Det skal du ikke gøre, da. Stop det der. Hvad? Nej. Tag mig ud af strips. Nej, er der nogen af jer, der har sådan en F9-menu åben? Nej, hallo, til mig ud også. Jamen det... Hallo, okay, prøv lige at lyt. Hvis, ja, hvis du tager mig ud, så lover jeg, så tager jeg... Ja! Hey, tag mig ud! Ja! Hold kæft! Haha, hvor er du dum, mand. Du skulle aldrig have taget mig ud. Shit, mand. Hvad kan jeg gøre? Nu skal jeg lige se. Jeg har ikke nogen af delene, så jeg kan ikke putte dem i nogen af delene. Ej, hvordan... Jeg kan ikke komme hen til min BF nu, eller hvad? Jeg løber udenom. Jeg skal skynde mig op! Nej. Du var tæt på.
Hov, undskyld dame. Ej, hvorfor ham der, hvorfor kan ham der TP? Så hackede han. Han hackede rent faktisk. Ej, ja, prøv at se. Så hackede han rent faktisk. Så havde ham der ret. Så jeg bare bakkede ham op. Eller det gjorde jeg ikke. Jeg smadrede en af ham der den anden. Men ej, jeg vil gerne have ham deres motorcykel, der kører der. Fordi den her, den kører ikke så, den kører ikke så langt, så ej. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Hvor er det bare lige 10.000 gange værre der, lige pludselig. Hvad fanden? Og nu døde motoren. Okay, fedt. Yes. Ja, yeah, ja. Yeah. Okay, hvad sker der her? Okay, hvad sker der der? Hold da op, så er vi fandme ankommet. Hvad sker der? Hvorfor er der sådan nogle Ui, der var en, der røg der. Nå, altså, hvad fanden gjorde han, altså? Slup dig. Hjælp mig da lige, altså. Hvad? Jeg har ikke gjort noget. Jamen der, han tæver mig alt muligt, altså. Jeg går ikke noget. Men ikke mindre meget slår mig, altså. Giv dig et eller andet til ham, altså. Ej, for nu vil jeg ønske, at jeg havde strips. Så jeg ville gerne og ham der bare... Har du strips? Kan jeg ikke lige få nogen? Kan du det i hvert fald? Det var meningen, jeg skulle begynde at købe. Ja, der er autograf på. Tak. Tak for det, mand. Det er sådan nogle flotte bukser. Tak for det. Nej, tak for hey, det. Hey, der, det gjorde ikke der. Hey, så. Der står med lige nu. Hey, der. Det kan du godt glemme der. Stop det der. Så. Stop det der. Ej, eller vi er ikke helt væk fra. Nu bliver jeg skudt. Hvorfor er det? Hvor er det stressende? Er det dig igen? Fed trøje. Ej, det er kraftet med dig. Du er modder. Det er dig, der hacker det der. Du har kopieret mit outfit. Hvor er du klam? Hvor er du klam? Nej. Nej. Hallo. Ej, nej, politi! Politi! Det er altså nogle rigtig vilde server, vi spiller på. Åh, oh, fanden, vi kommer op igen. Du er så klam, du er. Du er så klam. Har du våben på dig? Nej, det er perfekt. Tag mig lige ud. Hvad er det sød? Okay, skal jeg lige tage dig ud? Nej, det gør du ikke. Okay, tag mig ud strip, så tager du ud. Jeg har med F9-menu lukket. Ja, jeg også. Kom nu. Nej, du har ikke. Jeg går hen og får dem af derhen, så kommer jeg hen og tager dig ud. Hvad mindre du selvfølgelig har den åben? Har du den åben? Nej, du fucker med mig. Nej, jeg gør ej. Jeg lover, at jeg skal tage dig ud. Jeg vil bare gerne se, hvad der sker derhen. Og så kan du kraftedeme også TP ud. Ej, hvor det grimt. Tag mig nu ud, så jeg kan tage dig ud. Hvorfor vil jeg ikke gøre det? Kan du ikke tage os ud? Hvem skal jeg? Tag os ud, ham der han modder. Skal lige det finde ud af, hvad det er. Hvordan lever det gør det? Hvordan modder jeg? Tag mig ud af strips først. Ikke tag ham ud af strips, han modder. Det er ham der modder. Nej, det er ham der modder. Sorry. Det er ham der modder. Ej, kan vi lige få ham bandet her? Hvor er det irriterende? Ej, hvor er det irriterende? Jeg vil bare gerne se, hvad der sker her. Udover ham, der lige gået hen og klappet ind ned. Ej, han har lige lukket, mens vi røver. Åh, okay. Man kan ikke lige komme ind bare lige og tage én vare. Okay, det kan jeg måske godt. Åh, tak. Fedt. Men vil du måske gerne være hos skissen? Nej, jeg vil bare gerne lige handle. Åh, for satan! Au! Det var ikke en fucking spørgsmål. Hvad var ikke et spørgsmål? Hvad laver du? Au! Hvad laver bundemanden? Skal jeg stoppe dig, eller hvad? Jeg skulle bare i 7-Eleven. Sådan. Jeg ved ikke lige helt, hvad der er galt med den her server, men ja, jeg troede, du ville fikse det, hvis jeg lige gjorde sådan her, men det gjorde det ikke. Hvad fanden? Der er en server, der har det lidt hårdt her. Hoppeland, de har lidt nogle problemer. Satan, sker der. Er alting også usynligt for jer? Er det Hvad så, siger Babs? Hvad så? Kræft, det er min gode til at slå ham der nede, mand! Jeg er oppe i pillbox, men ja, du kommer bare. Hallo? Hvad? Kan du heller ikke se noget? Jo, prøv lige at trykke navn U. Nej, jeg taser lige lidt hurtigere. Okay. Har jeg tilladt til at taste dig? Ja, du taser bare løs. Ah! Virker det? Nej! Så ved jeg det desværre ikke. Wow. Glem, man. Og jeg troede politiet, de var til for at hjælpe. Okay. Hov, nu bliver ham der anholdt. Må jeg få et spark ind på ham? Chang har ikke fået noget, men du glemmer at tage. Er du okay i Shanghai? Hallo? Snak lige. Ja, vi så. Nej, snak lige. Hvorfor er det, jeg ikke kan se noget herinde, altså? God aften. Hallo? Så skal jeg kun betale 40 kroner. God aften. Hallo? Vil du også? Sælger du gøb? God aften. Far. God aften, de herre. Hvad får I sådan en fredag til at gå med? Det ved jeg ikke. Må man godt ryge herinde? Hallo? Må man godt skyde herinde? Må man godt ryge indenfor herinde? Må man godt skyde herfor herinde? Ja, det må man gerne. Man må gå og ryge herinde. Må man? Ja, det tror jeg. Yeah. Det er rimelig... Jeg har astma. Så jeg vil gerne bede dig om at slukke den. Du lyder ligesom Tukans. Nej, du har godt lyder. Det er fint. Det er Tukans. Hey. Det er Tukans. Ham der derovre. Du kan ikke slå mig bare, fordi jeg... Sluk det. Jeg tror, der bliver nødt til at trykke. Sluk det nu. Sluk den nu. Jeg tror, der er det her. Jeg har både astma. Jeg har fået nok... Folk, de tager ikke hensyn til min astma. Jeg har fået nok... Hey, vi fandt den der lige motorcykel her. Den tager jeg. Au. Hvad laver? Skal jeg smadre dig? Eller hvad? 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 Skal jeg smadre dig? Arh, det var vist, du var færdig. Skal jeg smadre dig? Arh! Hjælp mig. Hvad så? Jeg har ikke brug for et våben til at smadre dig, kan du se? Hvad så? Hallo, skal du ikke have et våben? Nej, jeg har ikke brug for et våben, det kan du se her. Ja, okay, fint. Hvad så? Hvornår ryger du i gulvet, mand? Ej, jeg bliver sur nu.
Du skal ikke starte noget, du ikke kan afslutte. Hold nu kæft. Ej, jeg håber virkelig, han dør. Kom ud her. Så afslutter vi det herude. Kom. Ja. Ja, hvad så? Vi afslutter det herude. Hvad så? Lad nu være. Hvad så? Hvorfor er du ikke død nu? Lad nu være. Nej, mand. Det er dig, der skal lade være. Hvornår er du ude i gulvet, mand? Jeg er for stærk til det. Jeg tror, du er snart i gulvet. Nej, det er jeg ikke. Hvad? Hvorfor er jeg det så snart? Det er fordi, jeg er en gud. Ej, hvor du klam modder du. Hvorfor er der så mange, der modder? Nej, det gør jeg. Jamen, det er ikke færdigt der. Så kom, jeg tager dig, mand. Nej, det er ikke færdigt der. Jeg gider. Så skal du, skyde dig. Jeg får stress, altså. Jeg bliver rød. Det er jo ikke sjovt, når det går over mig, jo. Altså. Prøv at jeg, ham der, jeg havde dræbt ham der 3 gange eller havde, eller sådan noget sikkert. Og så sidder han kraftedeme med modder, altså. Det er også irriterende, den ene, jeg skal komme op og slås med. Jeg ved ikke. Nu gik jeg ned og slog en hel bilforhandler. Men, så det var måske lidt min egen skyld. Hold nu op, det er ikke min skyld.